God dag, mine damer og herrer. Jesper det dagen her. Og oh, det her det er en lille hurtig video om en af de overraskelser, jeg snakker om i min vlog, hvis I så den. Og det er, at jeg har lavet en DC Epoch server. Og øh, jeg har så arbejdet på den i omkring 14 dages tid, så jeg har ikke rigtig kunne sige noget om det og sådan nogle ting. Så, men nu er den op. Den er op at køre. Og klar det hele. Og øh, der er smækket en masse ting på, så sæt lige videoen færdig, eller hør videoen færdig. Øh, så I er fri for at spørge. Fordi så ved I, hvad der er på. Ja, til at starte med vil jeg bare lige sige, at uh, I kan ikke join den via DC Commander, fordi uh, DC Commander er lort, og uh, det er ikke opdateret til den nyeste beta-version, som kører over Steam. Så I skal bruge det, der hedder DC Launcher i stedet for. Og uh, når I har downloadet det, så kommer der det her billede frem, som er her på skærmen. Så går I ind på, uh, på den der der hedder mods, og så downloader I DC og DC Epoch. Og da I har hentet de to, så er den automatisk opdateret til den nyeste version, og så kan I join serveren. Måden I joiner serveren, det er ved at øh, gå herop i søgefeltet, og så skriver I bare både IP'en og porten. Sætter I bare ind i, og søger, og så finder den automatisk serveren, og så joiner I den bare. Og så er I i gang. Det er meget nemt. Øh, det der er på serveren af, af mods, eller plugins, eller hvad fanden man kalder det, der er selfplot. Back, så I selv kan give jer selv blod Der er auto-refuel på alle tankstationer Der er også repair på tankstationer Det vil sige du kan få repareret din bil, det koster 2 gold Der er AI missions øhm, Som er crashes Huse fyldt med våben, alle sådan nogle ting Hvor I skal dræbe AIs og så kan I få våben eller andet Den er sat til veteran Så øh, det er nogle meget svære AI's Og de rammer altså rigtig godt mig I vi har prøvet at overtage en, og det gik ikke som vi havde regnet med Så øh, det er en god idé at være et par stykker Når I prøver at overtage en. Der er supply drops, hvor der bliver kastet crates, både med crates og våben crates, det er forskelligt. Du kan remove clothes, det vil sige, når du har skudt en, hvis han for eksempel har gildesuit på, du godt kunne tænke dig et så kan du gå over til hans lig, og så kan du faktisk tage tøjet af ham og selv tage det på. Så det er super. Der er trader safe zones, der er lift and tow, så I kan tage biler med på et slæb. Der er heli crashes, ganske normale heli crashes, og så er der custom barracks. Der er ikke så mange custom barracks, men der er nogen, og nogle af dem er altså rimelig godt gemt, så hold lige øjnene åbne. Øh, serveren restarter hver 4 time så øh, selvom du kommer på, og nogen har måske tømt den barak, du står ved, og, øh, så, øh, så skal du altså ikke vente på, at jeg kommer ind og restarter serveren og sådan noget. Den auto-restarter hver 4 time Så, øh, så ligesom når den er restartet, så er barakkerne fyldt op igen. Husk lige på, at når I joiner lige efter, når er så går der altså noget tid for at tænke ind Bare lige så ikke står og tænker, at øh, det virker ikke. Der går altså lige noget tid. Øh, jeg mener, det er 5-10 minutter, der lige går før jeg tænker ind Så tålmodighed. Øh, og ja, det var det. Øh, uh, IP'en til både IP'en og porten, den skal købe ind i søgefeltet, den står nede i beskrivelsen. Og Teamspeak'en, det er den normale Teamspeak, står også nede i beskrivelsen. Og uh, der er lavet en sektion til da IPAC, -E som, uh, ja, som I kan sidde ind i, hvis jeg vil snakke sammen over Teamspeak. Og der kommer til at være nogle spilkanaler derinde. Øhm, som I kan sidde i, så I ikke skal sidde og snakke med de andre, hvis det nu er, at I skal krig mod andre, eller hvad, hvad I nu vælger. Æ, reglerne det er at snakke ordentligt Behandle hinanden ordentligt derinde Ikke nogen hacks Det er jo selvfølgelig band med det samme Æ, Og ja så ellers bare have det sjovt derinde Så øh, håber jeg ser jer derinde Der vil også blive optaget derinde fra nogle afsnit og, og alt sådan nogle ting Så øh, det er selvfølgelig ikke hver dag jeg optager derinde fra Men der vil blive optaget nogle afsnit derinde fra Så kom ind og hyg dig sammen med os Og indtil der så ses vi næste gang Peace.